tænkte også, når jeg læste her for en uge siden, nogen der havde etableret et mikrobryggeri i de gamle Haslev-slagteri. Så det kan være, at vi skal til at have fat i turismemæssig sammenhæng, at der er nogle andre, der kan lidt mere end Faxe-bryggeri. Det vi har talt med nogle af de der om, det er, at for de folk, som har et handicap, det der med at komme ud og ligesom erkende, at det handicap er ikke værre end, altså, det er, altså man kan komme videre. Det er derfor, det er lavet sådan her, at folk, der er i en rullestol, de kan rent faktisk komme op, ikke? Det er det, jeg synes, der er meget fedt, at de kommer ud og ligesom får den der erkendelse af, ja. Jamen det er jo også, det er jo derfor, man laver alle de ramper og sådan. Altså det man jo kan fornemme her også, det er jo, at der er en meget, meget lav stigning, der er kun på 6%. Og det gør faktisk, at kørestolsbrugere og gangbesværet egentlig ikke har problemer med det. Og så kan man også sige, at folk med klapvogn og så videre også let kan komme op. Og det er jo ellers sådan grupper, der normalt ikke har særlig stor adgang.
til naturen og skoven. Tyskerne her kalder det for et barrierefrit tårn, så det bryder med barriere mere, men kommer til at kunne opleve naturen rigtig meget fra nogle højder, men egentlig også med barriere forstået som, at der ikke er nogen barriere i forhold til, hvem der kan komme herop. Så på den måde er det jo meget sådan, hvad kan man sige, demokratisk projekt også. Dengang I var oppe i Gran, ja. Hvor langt kunne I se ud? Fordi det her, det er jo imponerende, du kan se alt det vand omkring. Jamen, det kan du også dernede, kan du ikke se alt vandet, men du kan se lige så langt. Ja, ja. Men er der noget, altså, hvor du, altså, kan du kigge over? Altså? Du kan se Faxe Bugt. Altså, der hvor vi var oppe, der kan du se ind over Skuderløs og helt op mod Ringsted og sådan noget. Ja. Men der er nogle knolde, du ikke kan kigge ind over. Ja. Altså ligesom der er her, jo. Ja. Er der jo den der knold ind mod Næstved. Ja. Og der er knolden Kobanke ned mod Vordingborg. Den kan du heller ikke kigge ind over. Den lukker også, ja. Men så skal man jo bare lidt højere op.